Her har vi jo Monte Carlo. Monte Carlo er jo en hingst, som vi så ved den hollandske kåring her i januar måned. Og der synes vi, at han gjorde en super præsentation nede. Han blev jo præmiehingst nede i Holland, og kort tid efter så tog jeg kontakt til Joop van Oudert, som havde fremstillet hingsten sammen med Nico Witte og Tim Komans. Vi har fået ham til Danmark, hvor vi fremstillede ham ved Dansk Varmblods Hingstekåring, og hvor han også blev præmiehingst, ligesom han gjorde i det hollandske forbund. Derefter så deltog han jo ved 14-dagstesten, 10-dags- og 14-dagstesten, hvor de var utrolig glade for ham. Han er super samarbejdsvillig og nem og enkelt at gå til. Sådan set bare lige at sætte sig op og ride. Monte Carlos afstamning er jo Dream Boy United Jazz, og der er jo masser af præsentationsblod i stammen. Kvæg at Dream Boy er jo på det hollandske team med Hans Peter Münterhut, og United, som jo gik med Edward Gall, også på de store internationale scener. Monte Carlo passer godt til hopper, som har en vis format og en vis længde. Han er lidt af en kompakt hængs, men har super meget funktionalitet i hans bevægelse. Jeg forventer, at Monte Carlo giver funktionalitet og ridbarhed videre til hopperne.